Stop.
like a bullet of fate, and then suddenly I'm wide awake. The fake bliss, our apologies made, was an enemy with no escape. My hands were tied, but now they're mine. 1995. Det er billigt. Meget billigt. Find dine nye vinterdæk på Quickpot.dk. Quickpot. Vi sparer dig for meget. Til dig, der kender den her lyd og ved, at den ikke altid er irriterende. Spil på de populære danske spilleautomater online og vind den store jackpots. Spil favoritter som Apache, Cheyenne og Tornado på spillehallen.dk. På Bip og koster gaven ikke en bondegård. En bondegård med ko og får. Man klikker og man liker som en glad filajs. Og Bip og smartphones, de er her og nice. Og det er uden at det koster kassen. For herr Hassan og fru Madsen, som også skal have til og vand og gassen. Nu er der afdrag, så har alle råd. Køb for eksempel Samsung Galaxy S3 på Bebop.dk og betal i 24 små bidder. Bebop. Så er det på. Ekspert præsenterer manden, der ikke bare trykker hårdere på fjernbetjening, men tjekker, om batterierne faktisk virker. Ham, der aldrig tager billeder af sine fingre, når han bruger et kamera. Han er ekspertmanden. Kan opleves i en stue nær dig, når han får teknikken til at makke ret. Og så er han en flink fyr, så du kan købe nu og først betale til sommer. Det er derfor, de kalder ham ekspertmanden fra Ekspert. Skat, hvorfor har du købt hvidløg? Og hvad skal vi med alle de der urter? Det sagde du, da jeg skulle købe. Jo, det står lige her. Philadelphia, hvidløg og urter. Jamen, det er jo bare en smagsvariant. Hvad mener du? Ja, det er Philadelphia med hvidløg og urter. Nå, okay. Hvorfor kalder den så det så? Den friske og cremede Philadelphia fås i mange lækre smagsvarianter. Prøv for eksempel Philadelphia med hvidløg og urter, eller Philadelphia med forårsløg og sort peber. Hvad er bedre end en skarp pris på kvalitetsvinterdæk fra din bilpartner? Det er at vinde et sæt kvalitetsvinterdæk. Jamen det kan du. Send en sms med teksten vinter til 1272. Så deltager du i konkurrencen om et sæt virkelig sikre Bridgestone vinterdæk fra din bilpartner. Du skal altså skrive vinter og sende sms'en til 1272. Det koster almindelig sms-takst. Din bilpartner. Mere kvalitet, mindre bøvl. Hvis nu for eksempel din søn har rødt og krøllet hår, men dit er flot, brunt og glat. Din søn er 1,70 meter høj, og du er 2,10 meter. Du synes, det lille postbud er fjols, men din søn synes, han er alle tiders. Så skal du vide, at der er kun 2 ting i hele verden, du kan være 100% sikker på. Den ene er, at vejene bliver isglatte, når du er allermest travlt. Den anden er, at T. Hansen har vinterdæk til Danmarks skarpeste priser. For eksempel et Nokian testvinterdæk fra kun 399. Vinterdæk fra T. Hansen, så kører det for dig. Trænger du til lidt luft i budgettet? Spar mange penge ved at skifte fagforening og A-kasse til Det Faglige Hus. Skift for eksempel fra 3F og spar 4800 årligt. Eller fra HK og spar 4000. Find ud af, hvor meget du kan spare. Send en sms med beskeden 2012 til 1231. Så kontakter vi dig. Det koster kun almindelig trafiktakst. Meld dig ind nu og få 3 måneder i fagforeningen gratis. Vi klarer nemt indmeldelsen over telefon.